Jeg er som sagt forskningsleder i SNSF, og det betyder, at jeg forsker, men i samarbejde med industri. Og jeg keder mig at sige det. Kunstig intelligens er ikke intelligent. Og egentlig så tænker jeg over, at vi bør prate om intelligens i klimakampen. For mig som forsker, så betyder intelligens kundskab, vi kan udlede fra data. Og det vil sige, at kunstig intelligens er statistiske metoder baseret på data, så kan kunstig intelligens hjælpe os, selvom den ikke er intelligens. Klimaændringer, det er en fakt. Det trænger vi vist ikke diskutere. Alle har oplevet ændringerne. Hættebølge på Svalbard og flommen i Sør-Norge. Klassisk brug af kunstig intelligens i klimakamp, det er vanligvis overvågning og kanskje langtidsprædiktion over, hvad sker fremover. Men nu, der trænger vi at tilpasse os de her klimaændringer kontinuerligt, og vi trænger at reducere udslippet vort. Hvis vi ser på Norges udslip, så ser vi, at mesteparten det kommer fra olie og gas, og så kommer det fra produktion, og så kommer logistik og transport. KI kan hjælpe os med at reducere det her udslip. Men der må vi prate om andre typer af kunstig intelligens end ChatGPT. Vi må tænke på, at kunstig intelligens er mye mere end bare det. Lad os starte med at se på olie og gas. Hvis vi skal få ned udslippet fra olie og gas, så må vi over på mere klimavenlig energi, fornybar energi. Problemet med fornybar energi er, at det er vældig ofte vejrafhængigt, og det vil sige, at det fluktuerer. Samtidig så har vi ikke hverken batterier eller strømkabler til at transportere eller opbevare strømmen, så vi må balancere produktionen og forbruget kontinuerligt. Det, som man gør nu, det er, at man planlægger produktion 12-36 timer frem i tid. Og det er baseret på en forbrugsprognose og på en vejrmelding. Og så ved vi alle sammen, at vejrmeldingen den er lidt sådan så. Altså ved det store billede, så er den ganske bra. Men når det tager 5-6 timer at rampe op et vandkraftværk, så må vi faktisk vide, om det slutter at blåse klokken 5 eller klokken 6. Og etter hvert som vi får endda mere fornybar produktion, mere vind, mere sol ind i strømnettet, så bliver der også større kompleksitet. Og nu, i dag, der håndteres den justeringen faktisk af mennesker. Så hvis vi øger kompleksiteten, så må vi give de mennesker værktøjer til at tage de bedste beslutninger. Og det har vi set på sammen med nogle strømproducenter. Og trænet ulike kunstig intelligensmodeller til at hjælpe dem. Og jeg skal være helt ærlig at sige, at de modeller, vi trænede, de blev ikke sådan vældig bra. De blev bedre end rent jetværk. Og så skal de jo bruges sammen med kundskab fra mennesker. Så det er værktøj til mennesker. Hvis vi ser på produktion, og hovedsageligt produktion, og til dels over transport, så skal cirkulær økonomi hjælpe os med at få ned udslippet fra produktion. Og der kan kunstig intelligens hjælpe os i stort set alle led. Jeg skal give et par eksempler. Hvis vi starter med i produktionen, der kan vi tænke på, at datasøgen, det er jo kunstig intelligens. Det kan være en hjælp til at detektere lakselus på en ikke-invasiv måde. I distributionen, der kan vi benytte kunstig intelligens. Jeg har nogle kollegaer på Alan Turing Institute i England, som har udviklet modeller, som kan optimalisere containerskib, eller ruteoptimalisere containerskib, hvor de tager højde for både vejr, brændstofforbrug, tidsforbrug, antal transporterede enheder og udslip. Og det er, selvom det er udviklet som forskning, så er det nu kommercielt tilgængeligt. Vi kan også tænke på, at vi skal bruge tingene længst muligt. Alt, hvad som er produceret, skal forblive i brug. Brunvoll, de producerer thruster, altså styremotorer på skib. Og de bruger kunstig intelligens til at overvåge tilstanden på de her thruster og detektere olielækage tidligst muligt. Og så skal vi selvfølgelig genbruge ting. Og der kan vi begynde at tænke på datingplatformer.
hvor vi bruger databaserede metoder til at matche ressourcer, som er til overs en plads, med behov en anden plads. Og eksemplet her, det er, man kan tænke på lakseguano, altså laksebæs, som en råvare for salatindustri, indendørs produktion af salat som gjødsel. Og det høres jo næsten for godt ud til at være sandt, og der er så mange steder, kunstig intelligens kan hjælpe. Men det er ikke helt ret frem, desværre, fordi virkelighedens verden den er ganske kompliceret. Når vi snakker om industrielle systemer, så er det komplekse systemer. De er bygget over tid. Vi har lite data eller information. Det er sensorbaseret, det vil sige, at der er en usikkerhed, der er sensorfejl, det drifter over tid. Det er tidsserier, de er vanskelige at tolke, det er mye vanskeligere end sprog og billeder, og få en intuitiv forståelse af, hvad det er modeller, de prædikerer. Og så endda mere problematisk, så er det faktisk vældig sjældent, at vi måler akkurat det, vi ønsker at vide. Hvis vi ser på de mærter her, så hvis vi ønsker at vide, hvad udmattingen i materialet er, og hvornår de trænger tilsyn, så kan vi jo ikke måle udmattingen. Vi måler accelerationen, og så modellerer vi udmattningen, og så tager vi stilling. Så for at få det til, så må vi kombinere kundskab med de databaserede metoder og kunstig intelligens. Det er det, vi kalder hybrid AI eller hybrid kunstig intelligens. Og det er langt fra lige udviklet som ChatGPT, desværre. Men hvis vi skal løse alle problemerne, så er det den typen, vi bør satse på. Og sidst men ikke mindst, så kommer kunstig intelligens ikke til at redde verden. Men det er et værktøj, vi kan bruge til at få ned forbrug, få ned udslip, få op effektivitet og masse små forbedringer til sammen, som kanskje kan hjælpe os frem til, at vi gør store teknologiske landvindinger andre steder. Så vi trænger kunstig intelligens i klimakampen. Tusind tak.